Sometimes I wonder why I'm still here. Light one more cigarette, stub out my fear. Head underwater to block my ears of all the things I know but I don't want to hear. Okay, hej, vi står der på station, og nu vil vi tale på strøget, og så vil vi spørge en masse danskere omkring deres holdninger til Danmark i krig og Danmark i Afghanistan. Hvad vil du have, vi skal gøre? Cause I can't be everything you Altså, generelt bryder jeg mig ikke særlig meget om det, fordi jeg synes ikke rigtigt, at vi har noget at skulle lave dernede. Det er ikke sådan rigtig vores krig og sådan noget, og det vil egentlig heller ikke have os dernede som sådan. Altså, Afghanistan synes jeg, den er nødvendig. Altså, det er nødvendigt af os, at vi hjælper via USA. Og det når vi er medlem, er det fordi vi er medlem af NATO. Ja. Det synes jeg, altså fordi så vil vi også få hjælp os i dag for det. Jeg mener dybest set ikke, vi burde have deltaget. At vi ikke burde? wherever you want to go. Cause it sounds like Og altså, det synes jeg er for soldaten selv, altså hvor meget han synes, men jeg synes ikke, at man skal tvinge dem til det, hvis de ikke vil. Altså. Men jeg synes ikke, vi skal have nogle soldater ude. Jeg er pacifist. Det er helt fint med de 6 måneder. Længere tid tror jeg, det tager mere skade. Jamen, som de er udstationeret nu, så er det jo et halvt år ad gangen. Men jeg synes, det skal være meget op til, hvordan man kan få det til at hænge sammen. For hvis et halvt år er for lidt i forhold til, at man kan få arbejde til at hænge sammen. Men jeg går meget op i, det er frivilligt, da de skal være udsendt. teenager. Why on earth would anyone stay when you know pain? Egentlig ikke, nej. Altså, jeg tror sagtens, de kunne lave et terrorangreb alligevel, hvis de ville. Nej. Ja. Nej. Altså, jeg synes ikke, altså selvfølgelig vil der altid være noget vis had til, at de vil have et vis had til Danmark og omvendt. Men jeg synes ikke rigtigt, at vi Go wherever you want to go. Cause it sounds like my idea. Ja, hvorfor gør vi det? Det vil da ikke vel... Gruppepres. Okay. Jeg ved det ikke. Ja. okay. Det er bekæmpelse af terror. Okay, tusind tak. Hjælpe USA. Det tror jeg ikke. Når de har en backup i USA, eller at mange i Danmark måske også gør et for det samme, som USA er imod Afghanistan. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det er nok fordi USA deltager, og fordi mange andre europæiske lande deltager, så vil vi gerne være en del af Europa på den måde. Så. Jeg tror, at det er et solidaritetsspørgsmål, fordi man mener, at vi skal være med til at sikre verdensfreden på en eller anden måde. Men så synes jeg bare også, at der er andre, der skal bidrage til det på en større måde, end de gør i dag. Okay, tusind tak. What they want now. Ida og Eva! Eva, Ida, hvad er det? Jeg siger det meget højt.